respekt. Det var pænt hårdt. Jeg havde snittet mig et skateboard. Gav det en speciel overfladebehandling, der gjorde det genspejlede alting i omgivelserne og blev usynligt. Som i et program jeg så for nyligt, med usynliggjorte kampvogne, der kørte igennem grænskovene. Anyway, jeg brugte samme teknologi. Var færdig klokken 9:30 PM. Jeg hoppede op på bordet, jo, hvem er mest slem? Tog mod byen, som et hurtigt lyn ud af tordens skyen. Folkene kiggede, trippede, vendte det hvide ud af blikket. Da de så mig, kunne ikke forstå, jeg kunne glide sådan, kunne gå i stå. Om det lignede, jeg svævede over jorden, 10 centimeter hævet over jorden. Usynlige skateboards, usynlige teknologi, inspireret af et program på Discovery. Usynlige skateboards, teknologi, high-tech. Jeg husker den weekend. Min popularitet steg med 1000%. Det var det sygeste lir. Nogen troede jeg var en flyvende fakir, men jeg afslørede hemmeligheden. Sendte beskeden til menneskeheden. Tjek det, I kan gøre det samme. Rygtet spredte sig som en steppebrand. Det blev et stort hit. Jeg tjente hurtigt.